Så har vi endelig en lodret Hyper Racing mineralemotor her, med en af de her nye Athena Big Bore 70cc cylinderkit, Og der er selvfølgelig en Racing Chromtop fra Stage 6 i, der er en Athena Variator, der er en Yazil kobling, og motoren står i rigtig fin stand, og Chromtop-huset, det er helt nyt. Så motoren er en fuldstændig nyrenoveret motor, som sagt i Hyper Racing-klassen. Der er lige kommet et testativ her. Der er sat en 21 mm karburator på. Det er absolut mindst, man kan bruge på sådan en motor her. Så man kan se, så der er ikke nogen udstødning på. Og den er kun lige grov indstillet. Men man vil hurtigt kunne høre, at der er rigtig ryg i den her motor her. Så lad os da lige starte den op. Den er til salg på motorbutikken.dk.